IT-branchen er selvfølgelig rigtig glad for Startup-Borgen og samarbejder omkring projektet. Digitalisering er jo noget af det, der skaber nogle spændende nye muligheder i samfundet, og en af de rigtig store ting, der rykker i øjeblikket, det er jo droneteknologi. Hvor meget ser du bære i op på scenen der? Jeg hedder Andreas. Jeg hedder Sylvester. Og vi har så projektet Easy Inspect, hvor vi udvikler en droneløsning til vindenergisektoren, fordi de bruger 6,5 milliarder kroner om året på at inspicere vindmøller. Det gør det med Rope Access, og det er meget omkostningstungt, tager lang tid, og så er det farligt. Så vi er ved at lave en unik droneløsning, som kan inspicere bladene på de her vindmøller af sig selv. Så det er nogle unikke sensorer, vi bruger, og noget unik software, som gør, at vi kan gøre det her. Mit navn er Andreas, jeg kommer fra firmaet Easy Inspect. Jamen, vi faldt over Startup-Borgen, og jeg synes, det lød som et spændende projekt. Og nu har vi været i gang i et døgn, og det er absolut ikke skuffende, må man sige. Vi har fået en stærk ressourceperson på, og som har hjulpet os igennem med at lægge de sidste sten i vores forretningsmodel og komme med en masse input og sparring, så vi er virkelig nået meget på bare det her ene døgn, så vi glæder os til de næste 2 døgn. Vi oplever, at danske virksomheder skal kæmpe rigtig hårdt for deres konkurrenceevne. Og alle steder, hvor man kan bruge ny teknologi til at spare nogle penge og skyde genvej, det er super interessant for at bevare væksten og konkurrenceevnen i samfundet. Så vi har brug for, at der er en masse nye innovative kræfter, virksomheder, der skyder op, som kan udfordre os alle sammen på, hvordan man kan gøre tingene smartere fremover. Og det er der masser af gode eksempler på i Startup-Borgen i de her dage, og de virksomheder håber vi også bliver morgendagens gode medlemmer af den danske IT-branche. Så hjælp os med at gøre vindmøllen til et sikkert sted at arbejde, og til at grøn energi kan blive mere lønsomt fremover. Tak.